Løvens Hule sæson 1 beviste for Danmark, for os, at der her i landet er rigtig, rigtig mange iværksættere. Der er rigtig mange iværksættere, som har nogle gode, stærke og bæredygtige idéer. Og der er også flere derude, det ved vi. Vasketøj. 30% for 1,5 million. Vi gør det. Vi siger ja tak til det. Tillykke med det. Yes! Når vi endelig kan gennemskue og kan se, at der er noget virkelig potentielt her, jamen så lægger vi pengene. Altså til alle iværksættere, der sidder og ser det her, ikke? Det her, det er jo så smukt. Det er et 12-tal, det der. Vi er heller ikke bange for at investere i hverken idé, altså helt tidlig stadie, men vi er heller ikke bange for at investere i et senere stadie, blandt andet Razor Pit. Altså webshopen omsætter 40 millioner i år, budgetteret. Det er også nogle relativt... relativt okay. Okay. Den tager jeg også. Ja, præcis. Der er jo ikke nogen idéer, der er for store eller for små, synes jeg, til at entrere i Løvens Hule. Jeg synes, det er det, der gør det hele utrolig spændende. Jeg er sådan en type, der irriterer mig over de der tøjklemmer, fordi de knækker næsten altid, når jeg får fat. Så kan du få sådan en. Jeg elsker også noget med, for eksempel som en klemmemand, der kommer med en ganske almindelig tøjklemme, som ikke er så almindelig alligevel. Hvis du kan acceptere det, så er jeg på. Jamen, det er fint. Tak skal du have. Sådan nogle idéer på noget funktionelt, også designmæssigt og sådan noget, det håber jeg jo på, for det er jo den verden, jeg brænder for. Der er 49 kalorier per 100 ml, og der er ca. 280 i en fløde is. Vi vil gerne se nogle kvindelige iværksættere, der er ambitiøse, der er motiverede, der er passionerede, der kommer med nogle tal og styr på deres ting. Jeg lægger også 150.000 for 5%. Vi siger tusind tak for budene, og det vil vi rigtig gerne. Søg, kom med i Løvens Hule, fordi det virker altså. Det vil skabe værdi for jer. Det er nu, Danmark virkelig skal bevise, at vi er pisdygtige til at innovere, og vi er gode til at starte virksomheder op. Og vi har rigtig mange cases fra sæson 1, hvor vi har set, at ved at være med, så har de fået eksponering i TV, de har fået os ombord, og virksomheden er vækstet sidenhen.